Halløj, og jeg er tilbage, og vi skal over til kirken, Henrik. Du ved, hvor vi skal hen. Jamen, hej så hvor vi kommer til noget The Blocking Dead, og vi har en VV213 med. Hvad så? Hvad så for fanden? Hvad så er din lyd, det er? Ja, det ved jeg ikke. Jamen, du er så dejlig. Ja, det ved jeg sgu godt. Mr. Nice Kid. Mr. Amnek. Jeg er over ved kirken nu. Me too. Let me loot some chests, bitch. Og til dem, der ikke kender The Blocking Dead, så er det bare en Minecraft-udgave af The Walking Dead. Bare... På noget. Ja, på en måde. Ej. Du starter med en M16, en kniv, og en shotgun, og en lille pistol også. Den der lader pistoler, den kan nemlig noget specielt, fordi den kan nemlig skyde. Og det kan alle de andre våben også, men det. Så kan man nemlig lige lave et lille headshot. Eller man kan spraye ligesom Henrik. Problem? Nej. Ja. Og den her kniv her kunne ikke lige være dårlig for mig ind i sin tekstpack. Du ved godt, at det er gold sword. Og nu? Kom, jeg skulle have ledet efter men det kunne være fedt nok at få den med i sin texture pack. Ja. Sådan en iron knife. Og sådan jamen, jeg har nemlig også fra Racismus pack, der har jeg sådan en, sådan noget, han har sådan en gold sword. Det er sådan en knife i CSGO. Hvad for en? En eller anden rød en af dem. En slaughter. Det kan godt være. Oh shit. Det mest creepy er bare, at de bare flyver hen mod en. Det er fordi, de bruger sådan commands til at så de bliver magneteret. Sådan en magnet hen til os. Man kan, det fede det er også, at man kan wallbang noget. Det er faktisk en rimelig realistisk. Hey, hvad så? Vi skal ud og finde dem med. Mangler du med? Jeg har en jeg skal ind i en politistation. Der var lidt over. Jeg er bare over i politistationen. Der er... Holy smokes. Kom ind, we. For helvede! Fuck af. Need help? Help, give me. Pis, man kan ikke sige noget. Der var en, der var død der. Jeg er lige her. Au! Okay, Henrik. Jeg skal en health pack klar. Lad os så komme ud af politik. Ja, det er ikke et godt sted at være det her. Jeg skal lige trykke R for reload. Okay. Det her, det er ikke en god ting, Henrik. Vi løber sgu da tør for ammo. Nå, lad os prøve at tage en mere. Nej, jeg synes det her, det er fint. Okay, så lad os tage noget. Vi skal sgu da prøve noget andet. Skal vi prøve noget et eller andet? Jo. Lad os tage det. Vi kommer tilbage i et nyt game. Yes. Bare begynde at... Hej alle sammen. Nu sidder vi herinde i Dragon Wars, som er et virkelig fedt minigame. Og som I kan se i starten af videoen, så har jeg den her kniv her, den har jeg fået fra Racismus Pack. Den får we nok at se, eller I får den alle sammen at se. Jeg lægger også snart en packs ud til download, en PvP-pack. Og min... Kom nu, op til den. Den er ikke særlig effektiv, den her. Holy Moses. Så, nu skal du dø, din fede nigger. Jeg er ikke en racist. Jeg er kun mørkeret. Mørkeret? Jeg dør. Pis. Første gang jeg døde. Me too. Jeg tror det første gang jeg prøvede det her game,
der fik jeg en 17 score. Wow, I'm lacking. At hell out of this shit. Fuck ham af for pro. Wow. Og så det er faktisk rimelig sjovt det her. Jeg har sådan et program et par gange. We fuck your OP. Jeg har 3 kills. I'm happy. Oh fuck, Annika inden nu har der Annika. Og jeg er ikke racist stadigvæk. Jeg er bare racist. Ikke noget mere at være. Han er bare total racisme-fan, det her. Ja, altid. Ligesom min lol, jeg fik en ved det. Dragon. Ha. Turn down for what, det har bitches. jeg også. Jeg har også Dragon. Og så kommer der sådan en drage. Og så kan man lige, har man sådan en flame. Lige kan se din drage. Jeg tror lige, vi skruer lidt ned på sounds. Og jeg kan næsten ikke se en skid for vingerne. Det her game, der handler faktisk mest bare om at grief det hele. Det er fucking sjovt. Throw all bombs. Yes, sir. Der er en. Okay, jeg er nede på jorden igen. Me too. Okay. Jeg kan se dig. Fuck, Annika. Hallo, Manike. Ikke. Hvor meget HP? 4 hjerter. Det var samme. Hey, we! Fuck det. Jeg kommer lige bagfra, du. Woohoo! Double kill! Haha! Jeg troede ikke lige, jeg skulle kille der, fordi der var 1 sekund tilbage, eller den tilbage, eller det der heal der. Jeg tænkte bare, dammit. Yes! Nej, dammit! Fucking så dør jeg en drage. Racist. Racist, god mand! Baby! Du må altså ikke drille racister, de har sådan liv. Vi ser racisme. Han er racistens konge. Kom nu. Ja! Nej, please. Land jeg. Nej, vel? Jeg tog det der heal der. Ja, det så jeg godt. Wow! Det er sådan en mand. Wow, shit! Lol. Jeg byder for en bitch. Dragon importer bites drik. Ja, min lille drage kommer og smadrer alting. Ej, det er ikke det. Ja, men jeg kan også godt bruge den her drage dernede. Power. Do you want my power? I like that power. Yes! Op og ride på en dragon. Jeg kan se dig. Henrik! Du fløj lige ind i mig, eller hvad? Ja, jeg flyver lige under dig. Og nu flyver jeg ind i dig. Vi skal være tæt knyttet. Hey, skal vi ikke prøve at lave sådan en ender farm? Hvis du godt, man kunne lave sådan en ender dragon farm. Sådan at den unloader sådan blocks, som Holy Moses! Sådan der. Ja. Kom her, din nigger fra Manotter. Alt det racisme. Jamen, godt lide det. Og så fik du double kill, like what? Racisten fik double kill. Racist, we. Mate. Og jeg fandt faktisk også ud af noget engelsk her. At mate, det kommer fra engelsk, eller fra australsk. Nej. Woohoo! Ha. Det er for GG. Det stod også PvP mod en, ikke? Og så lige pludselig så han bare den der Ender Dragon. Ja, det så jeg godt. Det er virkelig PvP-blok på en måde. Ja, der kan være forskellige meninger til et forfar. Ses! Ha! Niggas. Kom mig lidt dragen. Vi er så stort. Ba.
Sorry hvis det lægger lidt, det er fordi min PC den er skudt. Nej, det er bare noget at gøre med, at high pick det kræver meget. Det er faktisk så kører jeg sådan instant på 60 fps. Jeg føler bare som om det lægger det meget. Jeg falder meget. Det er lidt træls. Drop, boom, drop, boom, drop, boom, boom. Woohoo! Ja. Hvad vil der ske? Prøv at tage en fight. Bare med sword. Uden at vinde til heal. Okay. Der får du fandme det low range. Pick! Hvad kommer... fuck døde jeg af? Du døde mig. Du døde min wither. Hey Wii. Skal vi tage en 1v1 igen? Ja, jeg er ikke fuld liv. Okay. Who cares? Jeg brugte en dag. Ja, det ved jeg godt. Ha! Bum bum! Bum bum bum. Pick og pat din fede kat. Jeg kan rime. Det er en ny ting, jeg kan. Jeg hedder Trine. Og hvad hedder din søster? Nej, det er Stine. Hvordan fuck kommer ned på den her fede drage, mand? Tiden skal løbe ud, min ven. 2, 1. Jeg får kun frame drops på 2 frames eller den. Jeg får frame drops på 12 frames. Det er ikke så værst alligevel. Men det... I forhold til dem, der kommer ned på 15 frames, det er fandme lort. Jeg kommer faktisk også ned på 38 nogle gange. Sådan en lille drop, det er faktisk pisse irriterende. Kom her, din nigger! Jeg lige... Tag en fucking wither, din fucking lortdrag. Kom nu og kæmp mig over mig. GG. Nej, fjerdeplads. GG. Men skal I tage et game mere? Nej, det har jeg sgu ikke tid til. Men jeg siger tak for den her gang. Okay så. Altså, tak for at I med. Håber I kan lide videoen. Husk at subscribe til WeeWee213's kanal. I lige møg til Henrik. Så... Og jeg bliver pigen på Hypixel. Fuck jer alle. Hej. Hej, Jeppe K. Steve. Fuck. Nå, vi ses. Yes.